Okay, hej alle sammen, det er Aftenpop her, og i dag skal vi spille Titanfall. Og husk nu at abonnere en, som der hedder Markus Lot, og jeg skriver det ned i kommentaren. Og vi går for 10 likes. I siger alle dem, der har set mine videoer. Det er ingenting. Ja, det er ingenting, ikke? Men for mig er det ret meget. Okay, lad os komme i gang. Og husk nu at abonnere til Markus Lot. Jeg skriver, hvordan man skriver det ned i kommentaren. Okay, lad os komme i gang. Men så skal jeg lige sige noget. Hallo, og det kan godt være, det kommer til at blive lidt kedeligt at se på ham. Men bare roligt, det kan godt være sjovt. Og let's get started. Og det er sådan tegn for at du ser ud. Det kan godt være, det kommer til at blive kedeligt, men lad os se, om det bliver sjovt eller kedeligt. Titanfall. Ja, det der Titanfall. Det er sådan Titanfall ser ud. Kanskje en kedeligt problem der. Okay. Så nu går vi i gang med videoen. Og jeg tror, jeg har sagt det her 3 gange eller sådan noget. Men husk nu at abonnere til ham, Markus Lot. Det er en rigtig god video. Så husk nu at abonnere til ham og like hans videoer. Hvis I aldrig har set ham før, så svar os i comment below. Kommentaren. Ja. Lige noget, du skal så ikke. Sådan. Jamen det er på det her. Hvorfor er det lukket? Nå, jeg skal bare lige noget. Du er ikke slukke videoen. Okay, det er bare fuck noget. I vil sikkert vide, hvad der er i det. Ja. Jeg vil tage lidt langt. Ja. Okay, imens laver vi lidt underholdning. Okay. Nå, okay. Altså, selvom den har 4%, kan vi tage en cover af. Okay. Er den klar? Hej. Du gør det der. Okay, hej. Det er ret irriterende for mine hænder at holde den i. Okay, i næste episode. Af Titanfall. Og hvis I ikke ved, og nu skifter vi bare lige til fidget spinner emne hurtigt. Hvis I ikke ved, hvad en fidget spinner er, det er sådan en underlig dut, som I gør sådan her med. Som der er BBH-legetøj. Okay. Hvad fanden? Hvorfor tager det så lang tid ekstra? Okay. Nu kommer vi i gang. Tror jeg. Okay. Hvad fanden? Hvorfor tager det så lang tid? Linus fjernsynet sort, og nu kommer den. Måske tager det lidt lang tid. Jeg skal først lige åbne øjnene og alt det der. Så kommer det sjovt. Virkelig. Det er virkelig sjovt, det her spil. Ja, hvis I ikke har prøvet det før. Ja, okay.
kigger igennem skærmen. Oh shit. Oh shit, du var langsom. Kan I se? Jeg gjorde ikke noget. Det er fucking underligt. Du skal bare Se, det er ret svært. hvor er det der? Hvad fuck? Det er så lang tid. Se, det er så svært. Hallo. Jeg ved faktisk ikke. Okay. Fuck yeah. Fuck yeah. Fuck yeah. Er du så dumme lorte irriterende fuck? Er du sød og fuck, det er noget lort. Okay, hej, det er noget fucking lort. Så stopper videoen. Nej, det gør det nok ikke. Det er bare lidt for. Okay, se, så skal man bare løbe som en sindssyg. Jeg kigger igennem skærmen. Oh shit. Se. Ja, jeg er fucking okay. Se, man skal bare lige. Kan du se ham? Kan I se ham med sniper? Han sniper med en gun. Se, nu kommer der sådan en lille cutscene. Se, nu kommer der sådan en Titan. Kan I se? Den der er på vores hold. Er det der virkelig dig? Dig, der ligger ned. Se, det der er en pilot. Det der er en pilot. Er det dig, der ligger ned? Ja, det er mig, der ligger nu. Hvad er der sket med dig? Axel, hvad er der sket med dig? Nå, der var sket en eller anden med mig. Kan man ikke skip? BT er ikke sådan en sindssygt stærk robot. Han er en fucking nørd. Oh shoot, det er dig. Nej, det er ikke. Hvem er det? Okay, min mor er hjemme, så vi ses næste gang på Axel Pop Oles kanal. Vi ses!